Velkommen til. Så er vi... Velkommen til en spændende dag. I dag der skal jeg lige smadre det sidste i køkkenet. Jeg har fået en rundtømmer, så kan jeg lige køre bordet af der. Lige få fjernet det sidste, så vi kun har skabet der, håndvasken. Så er jeg også lige været ude og investere i sådan en bag der. Så skal vi kigge på det her lækre savsmuldstapet, som jeg bare hader som pesten. Så det bliver spændende at prøve at se, om I kan få pillet det ned. Et eller andet gammelt gulv her. Så er det i gang med den her bad boy her. Til at lige at skrabe det af med. Lad os se, hvordan det går. Hey, så er vi langt længe op i lejligheden igen. Som I kan se, der har været nogle elektrikere og lavet til nogle forskellige stik rundt omkring. Der er også lidt derovre. Ja, det vil være et stykke tid siden vi har været her. Jeg har også lige fået et toilet. I dag tænker jeg bare, at det bliver noget oprydning. Der bliver lige noget med at få skraven de sidste par væg med tapet. Vi har også hele entréen herude. Den har de også spillet fra, super. Men der er hele entréen her, hvor vi også har noget tapet, der skal pilles ned. Det kan man ikke lige se nu. Sætter lige kaffen, og så finder vi lampen. Bum bum. Sådan, lad der være lys.
Sådan der, så kan I også se her. Hold da kæft, hva'. Så er der sgu plads til noget lys. Yes, nu har jeg været i gang med at skrabe tapet af et stykke tid. Så tænker jeg, at jeg vil lige prøve at dele de erfaringer, jeg har gjort mig. Jeg har brugt primært 3 forskellige måder at ligesom, komme af med det her tapet på. Jeg har den ene metode, det er, at jeg bare har taget tapetskraberen og så bare gået i gang. Altså der er ikke mere, det er bare skraberen og så vil jeg køre. Så har jeg også prøvet tapetopbløderen, hvor man nærmest maler det her på tapetet, og så på den måde ligesom opløser lim i tapetet og sådan noget. Og så den sidste, det er den her damperen, hvor man får damp ud af den her, så holder det op mod tapetet, og så bliver det ligesom sådan et opløsningsspil. Den bedste metode for mig, det er klart tapetskraberen. Bare køre direkte med den. Det er den af de her 3 metoder, det er den simpleste arbejdsgang. Du skal jo arbejde med den her i, om du bruger tapetopbløder eller damperen, så skal du bruge den her alligevel. Og jeg synes, altså igen, det kan godt være, at det er den her lejlighed, at det ser dårligt op eller whatever. Men jeg synes, den her, den fungerer så meget, og tapetet, det kommer altså bare ind med det samme. Tag og skifte bladet på den med jævne mellemrum. Man kan købe sådan en pakke 10 blade for, tror 50 kroner. Købe et par stykker af dem og så bare stå og skifte dem, når de bliver lidt sløve i det. Altså, så kan den faktisk tage det hele. For eksempel tapetopbløderen. Jeg synes, det er så mange arbejdsgange. Først så skal man købe med sådan en rulle, der ligesom laver små huller i tapeten. Så skal man bruge med en malerrulle, stå og male det på tapeten, og så bagefter skal man i gang med den her. Og jeg synes bare ikke, at man får effekt af det arbejde, man har lavet. Så synes jeg, det er federe at bare køre direkte med den her. Så hvis I skal i gang med noget, så tænker jeg, prøv den her som det første. Hvis I simpelthen ikke kan få tapeten af, og det er meget vigtigt, at det er en helt clean overflade, jeg arbejder med, så vil jeg købe tapetdamperen. Den jeg har købt her, den kostede 250 i Everfix, og den virker ganske fint. Der bliver det virkelig dejligt blødt op. Tapetopbløderen smider jeg helvede til. Altså jeg kan ikke se, hvad man skal bruge det til. Det spilder liv, spilder tid. Ja, og så var der en nabo, han fortalte os, at så hvis man skal til at spare væggen op bagefter, så det her kemikalie, det kan man bare gøre et eller andet, sådan at det ikke hænger fast eller sådan noget. Så smid det ud. Køb en skraber. Køb en dampmaskine der, hvis det er helt træ. Held og lykke.
Tapetet i det her rum er bare gone. Tada, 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 tada. Der er lige nogle enkelte steder, hvor man godt kunne gøre det lidt bedre. Der, herovre måske. Ja, selvfølgelig det der. Men jeg kommer til at køre rullespartel i hele rummet her. Så jeg tænker, at der er meget af det, det kan man nok glatte ud der. Vi mangler entréen, men det er også den sidste bastion. Jeg kan godt mærke, at de her IT-arme, de har lidt svært ved den her opgave. Selvom jeg synes, at det er klart den nemmeste, altså bare køre med den her, så er der fandme lang vej rundt. Og det er meget, man lægger energi i stangen for ligesom at skrabe det af. Så det er fucking hårdt, men vi mangler kun det lille rum derude nu. Så det er fedt. Jeg tænker, at jeg går i gang med at få smidt alt det her lort, jeg har fået ravet ned i nogle poser, og så få smidt det ned i bilen. Der er også nogle af de her skab her, jeg håber på lige at kunne få med i dag. Så ja, der er lidt fremgang. Hvis det bare var sådan i virkeligheden,